Nu skal I se, hvordan man kan lave nogle smukke stykker glaskaramel, som kan bruges til pynt. Og du starter med at varme noget flormel lige så langsomt op i en gryde, og lad det smelte lige så langsomt ved lav temperatur. Og vær tålmodig her, for det kan godt tage noget tid. Og I kan se, at det smelter lige så stille hen ad vejen. Og du skal bare have det til at smelte, så der ikke er nogen klumper tilbage, og det har en god mørke brun gylden, altså godt gylden karamel. Den skal ikke være brændt. Så kommer du bare en klat ud på noget bagepapir. Og det er vigtigt, at du bruger bagepapir og ikke madpapir. Og så med din paletkniv kan du bare lige sprede den ud ved at give sådan et godt tryk og ligesom mase nedad og ud. Det er faktisk ganske nemt. Det kræver måske lidt øvelse at få den perfekte størrelse, som man ønsker den. Man kan lave den små og store. Men det er ganske nemt, og det ser jo helt fantastisk ud som pynt på de her desserter. God fornøjelse. Blog, Instagram og Facebook er linket under videoen.